Oliver har et eller andet arrangement i aften, han skal spille til. Jeg har lovet ham at spille noget guitar. God aften alle sammen. All my mistakes, they led me straight into you. Hvordan kan det være, en mand med din stemme står og sorterer hummer nede i havnen? Hvad er det, du vil? Jeg kan godt få det ud herfra. Hvad laver han her? Du hørte det samme, som jeg gjorde. Og du er den bedste producer, jeg kender. Hvad tænker du? Hun har brug for at lykkes med noget. Min mor, tror du kan noget? Du kan synge. Det jeg har hørt, det jeg har hørt før. Han er en fuld fisker med en guitar. No offense. Ja, selv tak. Jeg synes også, det har været en god dag. Just like an ocean has its way. Jeg spiller sit talent, fordi du er bange. Du ved ikke en skid om, hvem jeg er. Han er nobody. Det har vi alle sammen været. Det er også lige meget, hvem du er. Det vigtige er, hvem du kan blive. Han er ikke klar. Nej, men dit opgave var at få ham klar. Du må vælge en person, som du synger til. Som du synger for. Kenny. Hey, du kan det her. De er min familie. Jeg er din familie. I just had someone to sing to.